Hej Pia. Hej. Hej Laura. Hvad laver I her i dag? Vi spiser, og vi har fødselsdag hos mig. Er det din fødselsdag, Laura? Ja. Din fødselsdagsfest? Ja. Så har du inviteret dine veninder? Ja. Må jeg lige gå rundt og sige hej til dine veninder så? Ja. Okay. Og jeg bliver i morgen 5 år. Okay. Hej Safina. Hej. Hej. Er du til lørdagsfest? Og hvor kender du Laura fra? Børnehave. Er det rigtigt? Og hvor gammel er du, Safina? Ja. Det er 4 år. Okay. Vil du sige noget til kamera? Ja. Vil du sige noget til Laura? Nå, tak. Det er godt. Nej, det skal være sådan. Og nu går jeg videre til den næste veninde. Hej, det er Marie. Hej, og hvad laver du her i dag? Okay, og hvor kender du Laura fra? Også fra børnehaven. Og hvor gammel er du? Er du også 5 år? Okay. Jeg er ikke 5 år. Okay, så er næste. Og hvem er det? Hvem er du? Mira. Og hvor gammel er du, Mira? Jeg kan spise skrald 5 år. Okay. Og hvor længe har du kendt Laura? Jeg kan spise skrald. Det var børnehave. Ja, og du har kendt i mange år. Er det rigtigt? Og du har en storebror. Hvad hedder ham? Ja, og er Daniel og Lukas går sammen i børnehave, er det rigtigt? Vi har bror. Og så den næste pige. Og hvem er du? Hej. Agnes. Hej Agnes. Og hvor bor du henne? Det er rigtigt. Og hvor bor Laura henne? Jeg bor også på Gyldendalsvej. Det er rigtigt. Er I naboer? Ja. Ja, og du bor sammen med Anna. Hej Anna. Hej. Hej. Og du er også 5 år? Ja. Hej. Er du generet? Vil du sige noget til Laura? Hvad vil du sige til hende? Tillykke med fødselsdagen. Okay, tak. Ja. Og hvad med... Ej, hende kender jeg altså ikke. Hende har jeg aldrig set før. Du har. Jo, jeg tror faktisk nogle gange, så bor hun her. Hej, Freja. Hej. Hej. Og hvornår var det første gang, du så Laura? Kan du huske det? Nej. Hvor gammel var du? Hvad? 4 år. Ja, første gang du så Laura, der var du 0 år. Og du bor lige her ved siden af. Hvad spiser du? Køkkenbrød. Ja. Nej, hafter. Ja, det er rigtigt. Er der noget, du vil gerne sige til Laura? Eller bare han. Bare kald mig for. Vil du sige noget til Laura? Jeg vil sige tillykke. Tak. Tillykke. Ja, tillykke. Okay, piger. Vil I gerne synge en sang til Laura? Hvad skal det så være? Laura, hvilke sang vil du være? Undskyld. Hvilke sang vil du gerne have, at de synger nu? Med instrumenter? Nu? Og hvilke instrumenter skal det være? Okay. Har I hørt det? Okay. Skal I synge nu? 1, 2, 3, nu. I dag er det Lauras fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Musik, der tager en gave fra jorden. Med dejlig Det er flot, men det var ikke det med instrumenter. Vil du hvad, Laura? Det med instrumenter, det kan vi synge, når vi får kage, okay? Nå, kan I sige farvel til kameraet? farvel. Og så også med hænderne, farvel! Ej, men først, inden jeg lukker, så kan jeg sige her, der er 2 seje drenge. Nej, jeg er ikke nogen dreng, der er en Cholo, han er Chewie. Hvad for noget? Chewie, han er dyr. Nej, Chewie er ikke noget dyr. Jo, han er dyr. Okay, men kan I sige hej? Okay, hvem er du med råhår? Det betyder Chewie. Okay, men Chewie, hvad er din yndlingsspil? Og nu skal du svare rigtigt. Okay. Hvad er det for noget? Hvad? Star Wars. Nej, bil! Hvad? Opel. Hvad?
Hvad for noget? Nej. Mor, der skete noget. Ej, Markus, jeg har sagt til dig, og hvis du skal spise kage, så skal du altså sige sært. Sært. Det er sært. Et spansk temperament. Ej, det må vi lige klare at stå. Jeg kan ikke også kalde det for en flammekaster. Nå, drenge, kan I sige hej til kamera? Ja, Markus, vil du gerne sige noget til Laura? Tillykke. Tillykke med fødselsdagen. Og hvad med dig, bror? Storebror? Nul til.